Jeg hedder Morten Lyng, og jeg er konsulentchef hos SoftwarePro. Mit job som konsulentchef, det er at sikre, at vi i SoftwarePro altid har et godt udvalg af konsulenter, som vi kan sende ud på opgaver hos vores kunder. Og derudover så har jeg også ansvaret for, at vores konsulenter har det godt, når de er ude hos en kunde, før, under og efter, og at opgaven forløber, som den skal. Vi har 3 hovedområder, vi beskæftiger os indenfor. Det første, det er rådgivning, hvor vi kommer ind og hjælper en virksomhed med at forstå, hvor de er og hvordan de kan komme videre. Så har vi bemanding, og det er, hvor vi finder de rigtige konsulentressourcer til en given opgave og sørger for, at der kommer en konsulent ind og hjælper virksomheden. Det tredje område, det er uddannelse, hvor vi kan lave specielle uddannelsesforløb med vores kunder, og vi kan også uddanne software-testere generelt i det, der hedder ISTQB. SoftwarePro startede i 2008 og blev startet op af min kollega Torben Holegaard. Torben havde på det tidspunkt arbejdet i mange år med udvikling af software, og han så, at muligheden var der for, at man kunne lave et konsulenthus, der måske er lidt anderledes, og som kun har med krav, test og kvalitetssikring at gøre. Så det er SoftwarePros arbejdsområde, det er krav, test og kvalitetssikring. SoftwarePros kunder er typisk, hvad man i Danmark vil kalde mellemstore til lidt større virksomheder. Det er virksomheder, som typisk har deres egen udvikling af software. Det kan være systemer, som de sælger til deres kunder. Det kan også være kunder, som skal have implementeret et større system til deres egen produktion, som vi hjælper. Så typisk vil jeg sige, at vores kunder nok ligger fra størrelsesordenen ca. 50 ansatte, og så ellers op efter til de allerstørste virksomheder i Danmark. Og det kunne fx være inden for finans, bank, pension og andre former for virksomheder, som bruger IT meget intensivt. Det vi gerne vil gøre for vores konsulenter i SoftwarePro, det er, at de føler, at de er et kendt ansigt, at vi forstår deres kompetencer, men at vi også forstår deres personlighed. Og at vi ved, jamen, hvad er det for nogle rammer, som konsulenten ønsker for sig selv i rollen som konsulent. Så det er rigtig vigtigt, at vi er tæt på vores konsulenter, og at vi kender dem godt, og vi har hele tiden en tæt dialog. Og det gælder uanset om konsulenten pt. Er i opgave, eller om konsulenten er mellem opgaver. Så er vi der hele tiden, og det er vigtigt, at vi snakker sammen og hele tiden mærker efter, jamen, hvad er der af muligheder for os begge to. Vi vil gerne tiltrække nogle af de bedste konsulenter inden for deres område i Danmark. Og det, der er rigtig vigtigt, det er, at vi hele tiden har et tæt samarbejde med vores konsulenter. Vi vil gerne lære dem godt at kende, både fagligt og personligt. Fordi det tror vi, det er opskriften på, at vi også får dem placeret på de opgaver, der passer bedst muligt til dem. Som konsulent hos SoftwarePro er det vigtigt, at vi kender konsulenten rigtig godt. Og som nævnt, så har konsulenten mulighed for faglig sparring på et højt niveau hos SoftwarePro. Hvis der sker noget undervejs i opgaven hos kunden, så kan vi gå ind og hjælpe rent fagligt med, hvad er det konsulenten oplever.